Ja, det er hos Poul Søndergaard. Nej, den avis kommer ikke inden for dørene her i huset. Hvorfor? Det er da politikens skyld, at vi har alle de problemer med terrorister og muslimer og hvad ved jeg. Sådan en gang flæbende pladerhumanisme. Farvel. 2 måneders flæbende pladerhumanisme. Kun 370 kroner. Ring 70 15 30 35.